Det er et kæmpe område, vi har... Vent, hvad? Okay, alle papegøjerne sidder herude. Hej alle sammen, og velkommen til en ny episode inden fra Crafters.dk. Og det er rigtig lang tid siden, jeg har sagt det. Ja, det er faktisk. Det er så længe siden, at det ikke engang er sikkert, at der er nogen af jer, der ved, hvad Crafters.dk er for noget. Det kan sagtens være, at I ikke ved det. Fordi at det er rigtig længe siden, jeg har optaget en episode, og det er der en helt naturlig grund til. På det tidspunkt, hvor jeg optog, der var der ikke rigtig nogen, der spillede herinde. Og det blev kedeligt, og så kom Pondus, og jeg var faktisk ikke rigtig, jeg var ikke særlig god til at optage survival dengang, så det var ikke rigtig noget, jeg gjorde. Men nu er vi tilbage, jeg har fået en hel masse ny inspiration, og jeg har fået en idé til noget, vi skal lave, og vi er her lige nu. Det er det, vi laver lige nu. Fordi I vil så gerne spille sammen med mig, I vil gerne bygge sammen med mig, I vil gerne have, at jeg skal lave min egen server, men det kommer ikke til at ske. Men jeg spiller herinde, og det har jeg gjort i lang tid. Crafters.dk, det er en gammel server, har eksisteret siden 2010. Det vil sige, den er faktisk, den er kun et par uger yngre end den server, som er hævdet er verdens ældste Minecraft-server. Så det er jo det er imponerende nok i sig selv. Men jeg har brugt det seneste stykke tid på at lave en lille by her. Vi er ikke nået så langt endnu. Det er fordi, jeg vil gerne optage lidt, inden at jeg lavede episoden, så vi ikke bare startede fra nul. Men det her, det er min by. Vi kalder den Egedalen. Det er en by, hvor I kan komme og bygge alle jeres smukke huse. Vi har et par regler her. Velkommen til Egedalen. Her må alle bygge, men vi har et par regler. Det var det, jeg lige sagde. Jeps. Egetræ er helligt og må kun vokse i naturen. Alt bygget i egetræ, altså oakwood, vil blive erstattet, og det gælder oakwood i logform, og det gælder oakwood planks. Det gælder ikke blade. Blade er fint nok. Det må I gerne bygge, fordi det kan jo altid vokse tilbage igen, kan man sige. Men det her, det er simpelthen det hellige egetræ. Og det kommer vi tilbage til. Nå. I må ikke røre ved noget, andre har bygget, og I skal bygge mindst 5 blokke derfra. Det vil sige, det er det samme som i spawn. Man må ikke... Hvis der er nogen, der har bygget noget her, så skal du gå 1, 2, 3, 4, 5 blokke, og så her kan du bygge noget af dit arve. Men ikke lige her, fordi alt hvad jeg har bygget inden for de her cobblestone mure, det er fredet indtil videre. Hvis jeg sætter nogle mure i cobblestone, så betyder det, at I ikke må bygge inden for der endnu. Og den bliver selvfølgelig fjernet på et tidspunkt, når vi lige har styr på alt det, der skal være herinde i bymidten. Men det er spændende, og det kommer vi tilbage til, fordi der er så meget, jeg skal fortælle. Det bliver så fedt det her, det er et kæmpe projekt. Okay, så nåede vi hertil. Okay, papegøjserne har jeg skrevet, må ikke tæmmes eller dræbes. Ja, det vil sige, altså, hvis jeg ser nogle tæmmede papegøjer i den her by, så dræber jeg dem, fordi så kan der spawne nogle nye, fordi jeg vil nemlig gerne have, at der er frie papegøjer. Og jeg har ikke set nogen i hele dagen i dag, tror jeg faktisk. Men der burde spawne nogle flere, men jeg ved ikke, om de måske ikke spawner mere, når vi fjerner skoven. Det kan godt være, at de kræver noget jungle wood for at kunne spawne. Ja, det var heldigt. Det må vi lige se på. Men i hvert fald, jeg ville sætte pris på, hvis der ikke bare sad tæmmede papegøjer på jorden alle vejen, for det er ret kedeligt at se på. Okay, nummer 4. Crafters normale regler gælder også her, så det er så meget vigtigt, at I går ind og læser Crafters.dk's regler for at kunne spille herinde. Og I skal selvfølgelig også, altså det er en server, hvor man skal være medlem, det vil sige, I skal ind og oprette en bruger på vores forum, og så skal I trykke på ansøg om at blive crafter, og så kan I sende en ansøgning afsted. Og jeg lægger en hjemmeside nede i beskrivelsen, hvor at I kan klikke. Og så kan I se en guide til, hvordan man gør. Yes. 5. Der er hegn rundt om byen, men det er tilladt at udvide indhegningen. Og når jeg siger hegn rundt om byen, så mener jeg faktisk... Au. au. Her, der har jeg sådan et junglewood fence rundt om hele bygningen. Og det er et kæmpe område, vi har... Vent, hvad? Okay, alle papegøjerne sidder herude. Er det det, der får dig af alle papegøjerne eller hvad? Også heroppe. Okay, det er simpelthen der, alle vores papegøjer er blevet af. Hvordan pokker? Hvorfor kommer de herud? Det er ikke engang jungle biome. Det er meget underligt. Nå. Vi stopper. Aha, her. Og der sidder et kæmpe flok mere. Og vi fortsætter hele vejen herom. Yes. Og så et godt stykke ind i junglen. Så der er altså der er lidt forskellige biomes med i vores claim her.
Ja, og så går I tilbage og så herud. Så det, det er rimelig stort i forvejen, men hvis man lige pludselig mangler plads, så kan man godt udvide byen. Så skal man bare flytte det der jungle fence med. Og så har vi bare en regel om, at man skal snakke pænt til hinanden og respektere hinanden. Hvis man bliver uven over et eller andet, så kontakt en moderator eller sådan noget. Vi skal ikke begynde at skrive grimme ting i chatten og sådan noget, fordi så bliver man bandet. Og det, altså, det er ikke for sjovt, det med de bands der. Hvis man ikke følger de regler, og en af de regler, det handler om, at man skal være moden. Der er ikke nogen aldersgrænse, men man skal opføre sig modent. Og man skal opføre sig pænt over for andre. Hvis man ikke kan det, så er det bare ud. Og så kan man ikke være med til at bygge i byen mere. Eller på serveren overhovedet. Og så står der her 7. Undgå at bygge i markerede områder. Jeg har ret til at fjerne bygninger, hvis de står i vejen for byggens projekter. Og det gør jeg jo selvfølgelig ikke. Det er jo ikke bare sådan, at jeg siger, okay, det der hus er grimt, der skal stå noget andet der. Det gør jeg selvfølgelig ikke. Men jeg vil gerne, altså, hvis jeg har sådan en eller anden kæmpe projekt om et eller andet, der bare skal være en vej der, så finder vi ud af en løsning med et eller andet. Ja, det gør vi. Yes, det var i hvert fald byens regler. Og så herom, der står også noget med, at når jeg har indhegnet med cobblestone walls, så er det fordi, at man ikke må bygge i det. Og det fører os faktisk over til den her cobblestone wall, som er, fordi jeg tænkte, jeg måske skal lige præsentere det først. Jeg tænkte, vi skal have nogle bygninger herinde i midten, og jeg tænkte, vi kunne starte med et rådhus. Og jeg kunne faktisk godt tænke mig, at I var med til at bestemme, hvordan det så ud. Så det ville jeg også en lille slags konkurrence. Det er det, I skal gå ind på jeres creative plot. I skriver udråbstegn. Nej, det er en skråstreg. Skråstreg server creative. Og så kan I gå ind og skrive, hvis I ikke har et plot i forvejen, kan I skrive plot auto eller finde et plot og så skrive plot claim. Der står noget om det inden, når man kommer ind i creative serveren. Og så kan I bygge, og det skal kunne være inden for de her mure, eller måske lidt bagud eller sådan noget. Altså, det skal bare ikke fylde hele bymidten. Det må gerne være mindre, men det må ikke komme ud for det her. Altså, måske 5 blokke større, mindre, et eller andet. Ja. Når I har bygget jeres forslag, så tager I en bog her i. Der er simpelthen allerede taget bøger. Eller også er det mig, der mangler at lægge dem i, det ved jeg ikke. Nå. Så skal, når I har taget en bog, så skal I skrive jeres navn i, og så skal I smide den ned i den her hopper. Så lander den ned i en kiste, og så kan jeg tage den. Og den sidste dag, hvor I kan deltage, det er den 8. i 11. Altså den 8. november. Og derefter så finder jeg så en vinder, og så kan vi være lidt fælles om at bygge det herinde. Og så kommer der måske flere konkurrencer til noget andet. Vi skal også have en hestestal, og vi skal have en eventplads. Den tror jeg måske, jeg bygger selv. Der skal være lidt små ting. Eller, der skal være en del ting. Nå, men vi skal også over og kigge på det her store, hellige egetræ. Fordi nu, hvor vi har en regel om, at egetræ det er helligt, så har vi selvfølgelig et kæmpe egetræ. Og egetræet har selvfølgelig en hellig egetræsgud, og der kan man lægge offergaver ned i den her kiste. Og så kommer han og tager dem, og så får du alt muligt godt i livet, når du har doneret nogle gode ting til egetræsguden. Og hvis du donerer skrald til egetræsguden, så bliver han sur og slår et lyn ned i dig. Jeg ved det ikke. Det er bare for at have sådan en ekstra lille sjov ting, som jeg synes, vi skulle have. Nå, hernede, der har vi en helt vild evbrand i det fri. Hallo? Nå, han er her ikke. Nå, men det er vores lille sti her, og der står en lille Mira, der står en lille Nils, der står en lille Pitty. Der står en alle mulige. Det her, det er meget spændende. Hvis I ikke har mod på at gå ud i junglen eller i nogle af de andre steder og bygge jeres eget hus, som sådan helt fra bunden, så har jeg her nogle plots, og jeg har kaldt det her for mosekvarteret, fordi det ligger en mose lige derude. Og det fungerer sådan, at I kan vælge én grund per mand, og så kan I bygge et lille hus, hvis I har lyst til det. Hvis I ikke har været på i et års tid, og der er nogen andre, der har lyst til at bygge her, så kan jeg godt finde på måske at fjerne jeres hus, og så lade andre bygge her, men det er kun, hvis I ikke har været online i lang tid. Der må naturligvis ikke bygges på stierne, fordi så kan man ikke komme forbi. Og I må selv bestemme, om jeres postkasse skal være låst, så det kun er jer, der kan komme i den, eller om den skal være låst til et par personer, eller
om den bare skal være helt åben, så alle kan lægge post til jer. Og I bestemmer også selv, hvor postkasserne står. Så det er faktisk det. Jeg ville ønske, at jeg havde en lille regel mere, jeg kunne skrive her, men det kan være, at det kommer. Men i hvert fald, det har vi lige bygget her i løbet af de sidste par dage. Jeg har fået, eller det var faktisk i går, jeg startede på det. Jeg har fået lidt hjælp af nogle af de andre, der står sådan en lille Holger her. Yes. Men folk har virkelig været utålmodige og virkelig haft lyst til at gå i gang med at bygge. Både i byen og i de her plots og sådan noget. Jeg var sådan, vent nu lidt, jeg vil lige optage en episode først. Jeg tror faktisk, lad os lige gå ind og åbne for at bygge nu. Hvis vi går herhen, og hvis vi flyver derhen, fordi det tager lang tid. Det her det er nemlig vores metrostation. Ah, jeg vil ind. Åh, det var heldigt. Jeg har nemlig også fået hjælp til at bygge en, eller grave en hel metro, og så kan man rejse ind til fra Spawn. Og den er så ikke helt bygget færdig, den er lavet ikke helt gravet færdig, men vi har en rail hele vejen, der fungerer, så det er fint. Yes, opsbyen er ikke åben endnu. Det er den nu. Hvis vi lige fjerner den her, så er byen simpelthen åben. Og klar til, at alle kan bygge. Skal vi lige skrive det til folk? Vi laver en broadcast, det er noget jeg kan, fordi jeg er moderator. Så er E-dalen åben for nye tilbyggere. Kom og vær med til at præge serverens nyeste fællesskab. Sådan der. Yes. Så er der simpelthen klar, så kan man bygge. Jeg håber virkelig folk de har tænkt sig at overholde reglerne. Ellers så bliver jeg nok nødt til at fjerne noget igen. Men det er fint. Jeg tænker, vi skal faktisk ind og kigge i spawn. Nu hvor det er lidt mørkt. Yes, vi har fået et nyt stysystem. Stysystem i spawn. Det var mig, der havde bygget det forrige. Men det var en lille smule forældet, og vi havde brug for noget fornyelse herinde. Så vi har fået et nyt stysystem. Og her, der er blevet pyntet op til Halloween. Beduner bestemmer navn, lavet af Matt 100. Her står der, her er det søde lille græskar, vi lavede af Halloween. Ja. Vi fjerner det efter Halloween. Proboy Noah Bjarke ID. Yes, og her er et spørgsmål mere. Beduner bestemmer navn. Yes, men hvad nu hvis jeg ikke har nogen gode idéer til navne? Det vil jo være en lille smule ærgerligt, ikke? Men jeg tænker, måske har I nogle gode idéer til hvad de her små spulser kan hedde. Jeg ved ikke, om jeg må give græskarret navn, fordi jeg har ikke snakket med dem, der har lavet det her. Jeg har kun snakket med Matt 100 her. Men i hvert fald, hvis I har to super gode spulsesnavne, så bare lige sige til. Okay, jeg har lige fundet på det sidste skilt, fordi Eobron, han skrev til mig, må jeg godt tage platter og bygge klapfanden. Klapfanden, det er det værste, der nogensinde er lavet i Minecraft. Det er sådan en redstone-maskine med døre og trapdoors, som bare står og kører hele tiden og bare siger... Den står hele tiden sådan 20 af dem her, der bare siger... Det er meget irriterende med alt den tekst i chatten. Men det er også meget irriterende med alt det larm, så nu har jeg addet et skilt, hvor der står, det er ikke tilladt at larme eller forstyrre på anden vis. Så man må ikke bygge en klapfanden i sit plot. Det må man simpelthen ikke. Og hvis man bygger den nogle andre steder i byen, så slukker vi den. Det gør vi bare. Det kan jeg simpelthen ikke finde os i. Der står lige en her og donerer til den hellige E3-skud. Det er popcorn. Kan jeg vide, hvad den hellige E3-skud har fået? Der er noget, som jeg tænker er rigtig godt og rigtig vigtigt at have i sådan en by, hvor man har sådan et godt og vældig fint sammenhold, som vi har i den her by. Allerede indtil videre, selvom vi overhovedet ikke er nået særlig langt. Og det er sådan en forslagskasse, hvor man sådan ligesom kan komme med forslag til, hvad der skal ske i byen, og hvad der skal ske hvor, og hvem der skal bygge hvad, og må jeg bygge det her og sådan noget. Det skal vi have en kasse til. Og jeg vil rigtig gerne rydde alle mine ting op her. Og så tænkte jeg, jeg vil sætte det over i det hus her, som Niels har bygget til mig. Faktisk lige da jeg startede byen. Her bor Bedunsa, men... Der er nogen, der bruger mit hus som hestestald. Der står en Bodil, og der står en Bent, og der er også en lille papegøjsen. Så der kan jeg altså ikke sætte mine kister ind. Jeg tror også, der er lidt for mange kister. Så de står altså bare lige her lidt til videre. Men vi skal have en kiste. Og det er sådan nogle, har jeg faktisk på mig i forvejen. Og jeg tænker, at vi kan sætte en kiste sådan her. Og så en kiste
her. Åh oh, nej, de kan ikke sidde sammen. Okay, okay, okay. Så bliver det en kiste her og en kiste her. Og det her fjerner jeg. Yes. Så kan man lægge forslag her. Og så kan man tage en bog, med, hvor man kan skrive forslaget på her. Og jeg tænker faktisk, at jeg sætter det ned i jorden. Så man ikke kan tage det op igen. Så man ikke kan tage andres forslag. Det tror jeg faktisk er den bedste idé. Men det ordner jeg lige bagefter. Vi skal lige herover kigge nu, hvor det er blevet dag, for det er altid nat inde på den her server. Fordi man kan ikke gøre sådan, så det bare bliver dag lige pludselig. Men som vi kan se, så er folk allerede gået i gang med at bygge deres fine huse og deres fine kyllinger på hovedet. Jeg ved ikke, hvad det handler om. Ja, hvad er sin lyst? Altså, jeg havde regnet med, det var sådan lidt parcelhuskvarter med fine huse og sådan noget. Hvis man, hvis man vil bygge en kylling, der vender på hovedet, så... Så er det da bare det, man gør. Men det er i hvert fald rigtig hyggeligt. Der er nogen, der bygger her, der er nogen, der bygger her. Der er her, og der er her. Og så tror jeg også, at Camilla er i gang med at bygge herover. Så det er rigtig hyggeligt. Det kan være, at vi snart skal til at bygge et område mere, som man kan lave i. Der mangler en postkasse her. Nå, den er over på den anden side, selvfølgelig. Okay. Men altså, der skal være flere end det her område. Jeg tænker, at jeg laver flere af sådan nogle kvarterer, og nogle af dem bliver sådan... Altså, det her er sådan mosekvarteret. Det er måske ikke det pæneste. Fordi mose, det lyder lidt under... Min kat spiser børn. Hvad er det for noget at sige, Pitty, midt i optagelsen? I skal altså ikke være bange. Pittys kat spiser ikke børn. Oh, det er mit gamle YouTube-halløjse. Det var sidste gang, jeg lavede en serie herindefra, som ikke rigtig blev til noget vildere. Der lavede jeg det her hus og den her regnbueø. Jeg så, jeg skulle lige finde indgangen til den. Nå, det er ikke vigtigt. Det er uden for byen, det her. Så der skal vi ikke ud og bygge. Vi skal ikke bygge mit det her. Fordi at bymuren, den er jo herinde et sted. Ja, der. Men jeg tænker, at jeg kunne lave sådan lidt forskelligt. Og jeg kunne faktisk også tænke mig at lave et kvarter, der hed Safir-kvarteret. Eller sådan et eller andet. Hvor at det kun er folk, der er medlemmer af kanalen, som kan bygge et lille hus. Det synes jeg faktisk... Det er en fin fordel, så man ikke kun har fordel inde på Pontus, hvor man alligevel ikke kan komme ind og spille. Så det er fint nok at have en lille fordel også inde på Crafters her, hvor man godt kan spille. Fordi, jeg ved ikke om jeg har sagt det, men alle kan komme herind og spille, hvis jeg så ikke er bandet her i forvejen. Og selvfølgelig også kun, hvis I kan finde ud af at opføre jer pænt. Og på et tidspunkt, altså jeg tror gerne det skulle være snart, der skulle vi jo få 1.13 på serveren også. Der kan man jo få de der fisk og sådan noget. Så kunne det også godt være, at vi skulle lave en safirsø herinde og sådan noget. Det må vi lige se på. Der skal jo højst sandsynligt komme rigtig mange afsnit af den her serie, fordi jeg tror, det bliver så hyggeligt at spille sammen med jer. Jeg tror, det bliver så hyggeligt at bygge sammen med jer. Jeg tror, det bliver så hyggeligt at snakke med jer hver eneste dag. Det bliver bare det fedeste i verden. Men i hvert fald, hvis I er glade for, at det her det sker nu, så smid en kommentar. Husk at smide videoen et like. Og så håber jeg altså bare, at vi ses næste gang, jeg lægger en video ud. Hej.